Føler du dig overset? Ja, dig. Mangler du slagkraft i den sociale verden? Så er du kedelig. Men fortvivl ej. Der er hjælp at hente. Nu skal du høre. Før du begiver dig ud på din humorturné, skal du have et par ting på plads. Udseende, omgivelser og timing og humortype. Det er vigtigt at have alle tingene på plads. Din personlighed afspejles i dit tøj, og du vil jo ikke have folk til at tro, at du er kedelig. Lad os så se, hvordan du ser ud. Ej, folk skal grine med dig, og ikke af dig. Prøv igen. Sådan, det var bedre. Gå i noget frisk tøj. Energisk. Men prøv igen i nogle andre omgivelser. Omgivelser og timing er noget af det vigtigste. Det er afgørende for folks opfattelse af din humor. Humortypen er nok det vigtigste, hvis du har planer for at være sjov. Forskellige mennesker foretrækker forskellige humortyper, og det er din vigtigste opgave at kunne gennemskue det, uden at spørge. Det kræver lidt øvelse. En tommelfingerregel kan være, at du bedømmer efter udseende eller personlighed. Det afspejler tit, hvad de synes er morsomt. Men hvis du vil have en sikker joke, så fortæl dem til dine venner. Nu tror jeg, at du er klar. Hør nu her. Jeg gider ikke snakke med dig. Du har den største parmesanbuffet strømmen ud af kæften. Føler du dig ildelugtende?